for det der skide net. Okay, vi har det. Det kommer an på, hvor du bor. Åh, oh, ah, det er jo samme halv time. Åh, oh, det er jo ikke sådan, ja. Der kan komme gratis ud af, men... Okay, jeg er lige pludselig flyttet til Lolland. Jeg har skam alle tider skruet, så jeg kan komme ud af en lille flyttet. Bastard. Ja, det tænker jeg også. No. Ikke noget? Nej, ikke noget. Og du skal ikke kigge optagelsen igen bagefter. I dagens anledning, der bliver på til 21. Så, ja, jeg føler mig lidt ude ved party her. Den er fornøse mandag. Ja, hun er altså også meget god. Plus jeg også kan hele det. Altså genre som healer. Jeg vil ikke kalde en healer. Jeg vil kalde en halv healer eller sådan noget. Hvor hvis du kigger på Brian Lyra og Hill, der er healing og bare til healer. Ja, men den kan til gengæld også stinke. Hvad hedder det? Ham med hesten. Hvis det er ham, du tænker på. Brian Lyra. Okay, jeg sover. Ja. Jamen, skridder med mig at være nu. Face me! Warm! Ja, dog. Yes. Double kill! Det er med, at man kører to spil, kører den baggrunden også, ikke? Det burde være måske lavet med. Åh, Sippe. Prøv lige at mærke, det er farligt her, mand. Wow. Og så var de her to også. Hvem var den anden, der jeg er død. Artemis. Jo. Har du set, man, den her to, eller den her to, der er en del knapper? Ja. Glorious. Awesome. Skal vi nok Kali? Okay, så tager vi Zeus. Over here! Fuck it! Double kill! No! Oh, that's a triple! Jeg har altså en cooldown endnu. A beautiful dance. Healing, thank you. A beautiful flourish. Let's keep that. Both of you says thank you. Face me. You have been slain. Your middle tower is under attack. Jeg vil sige, jeg gør som jeg kan her. I like it. A beautiful flourish. Oh, maybe thank you now. Vores trillebjørn ikke er på tjernen, fordi at, den er faktisk til ham. Jeg vil gerne have pølge, så må man bare lige have du kom der op. Ja, men jeg vil have ham længe, så jeg vil have til ham. Nå, hej så. Down upon you. Get set. Face me. A beautiful dance.
gang. Vi sagde, hvor han ikke der fylder. Han fylder sig bare lidt. Overhovedet ikke. Han må bare fylde sig vildt nok. Slice! The heat bears down upon you. You have slain an enemy! Men jeg har stadig cooldown. Jeg bruger fandme gerne noget med en skadeskånd. Det er det, jeg bruger mana mest på, det er min hele. Okay, hvorfor brugte jeg lige min ultimate? Så ja, det var en fin skill, for eksempel. Der var jeg helt imponeret. Det var så pretty. Pretty. Kan jeg tage ud igen? Hvorfor ikke? Bare fordi jeg vil gerne. Ej, jeg An enemy has been slain! Over here! A beautiful day! Run! The heat bears down upon you! Kan du ikke lige andet ham ud? Jo, den er klar. Ja, ja. Face me! Killing spree! An ally has been slain. Yeah, yeah, seems to be about to get tower in the play of still right. An ally has been slain. Ah. Nu rammer du den. Det er ret for os lige nu. An enemy has been slain. Hostile dit. The twinkles. Come in here. Men ja, det er mig der får en kill. Og nemlig det. Ja, det er jo ikke noget nyt, er det? Som Artemis, eller som Hila, jo. Der er det faktisk der. Your powers are mine! Jeg har også fået kæft. Jeg har bare hele smadret til sidst. An ally has been slain. Chips, a beef. India. Yeah. Woohoo! Ah, okay. I will protect us! A beautiful dance! The heat bears down upon you! Now, feel good. I'll stick a bye. Oh, I love it. Man skal fandme ikke nyde noget. A beautiful flourish. What's that? Keep a rabbit's foot for good luck? Well, that's just sick. Take a lesson from my girl. She keeps that cold. Sales for today. Let's knock him. What for money? Det havde jeg lagt med for os. Jeg har stået bag og sagt, fuck, jeg får assist. Det er ikke bare om det der 10 millioner klager over med dyre, eller ej. Det er bare lidt nysgerrigt. An enemy has an ally. Taste my blade. The heat bears down upon you. Save it. Capture it. Face me. The heat rampage. Get back. Hell, they slipped out of that. Attack. A beautiful flourish. Here. An enemy has been slain. Stop! Nu stopper det med at du tager på kills.
Enemies incoming. Også velkommen til smukke Mille. Ah, jeg var nu. A beautiful dance. Du tror at Zero has your name on it. See, moron. It's on all of them. Wasn't it? Jeg skal ikke stå meget længere under mig. Hvad med farligt? Hold som anker, ikke? Enemy ultimate incoming! Au. Jeg prøver at træffe sådan noget, jeg sagde, men vi står bare smukt. Ja, du skal nok mere tænke på vores tank end mig. Ja, det var faktisk, jeg så, der lavede HP, så jeg var bare sådan, ah, for satan, vores arsene så også lavede HP. Face me! Hvorfor det tornerede han ikke? Der er nogen søs, der ikke lærer det, fordi jeg har lært det, men hvorfor han ikke tornerede det, fordi han ser det, der tunder. Det er sandt. De fleste søs, der går fuldt tunder, og de lover at spænde to gange inden, der er det noget, der er. Over here. That should cover my vital box. Get out of this. A beautiful box. Your middle tower is under attack. Ally has been slain. Nice. Double kill. But I want to do that. Det gør, at de andre brødre så ordet, så sagde, du kører du kraft, så unge. Your middle tower is under attack. Det er sandt. Shut down. Your middle tower has been destroyed. Your middle tower is under attack. Face me. An enemy has been slain. A beautiful flourish. Get out of here. Over here. Beautiful dogs.
Ja. Face me. Good sir. An enemy has been slain. Deicide. Kom og leg. Kom ud. Jeg tror bare, at de generelt træt af det her. No more of you! Catch her if you can! Your team has destroyed the middle! Wow, hvordan gjorde det? Så ikke hun var svært. Get sir. An ally has been slain. Over here. He's got the double kill. An enemy has been slain. Nu skal I ikke afslutte spillet. Down upon you. Bathe the glow. An ally has been slain. Face me. Meget lidt sådan. Ja, jeg bliver forbudt af det selv, så han var heldig, når han skulle. Det er sgu da et godt game so far. Ja, ja. I hvert fald starten. Ja, nu må du ikke lige tage slutningen også der. Det har vi bare med. Jeg synes, jeg holdt den rimelig længe, så vi prøver godt at komme tilbage med et comeback her. Your middle tower is under attack. Ja, mor. Ej, det er for tante, det der. For til tante. Det er den der katte der, ikke? Det er jo der. Like a big fight. You lost the overhead, my kill to die. An enemy has been slain. It's a trap. Reinforcements on the way. An enemy has been slain. Oh, to save. You have slain an enemy. An enemy has been slain. Aha. Det var klogt. For helvede, Arsene, hvis man render ud af mit... Ja, det skulle nok også være dumt, hvis jeg ikke har fået det kugle på. Ujo. Abuse. Good game. That's too bad. Good game. Top kills. Åh, jeg var ellers lige ved at nå dig. Ej, er det vigtigt, baby? Nej, for det dårligt. Jeg var også lige, at jeg kan gå op på lige nogle kills, men jeg nåede lige at få det sidste kill der for Zeus. Simpelthen. Det er jo december. Desværre. Næsten her.